er kommet en pressemeddelelse ud fra Statsministeriet, hvor der står, at vi er inviteret til et pressemøde kl. 11, og statsministeren har en eller anden meddelelse. Der kommer de to unge friske fører, Søren Pind og hans søn, Carsten Lauritsen, gående. Måske på vej ned til Per, eller ikke Per, Claus Hjortefar. Ja. Er du til Søren Pind-humor? Jamen, det er jeg. Ja, det er.